Så skal der laves broccolisalat med bacon. Her har vi de ingredienser, vi skal bruge. Vi starter med at komme bacon op på en lun pande, og så skal det steges sprødt lige så langsomt. Mens det steger, begynder vi at skære vores løg ud. De skal bare skæres i nogle små fine tern. Mens vi er i gang med løgene, så skal vi selvfølgelig huske at holde øje med baconet hele tiden. Når bacon begynder at være gylden over det hele, så har den fået nok, så tager vi det op i en si, så vi lige kan få det værste fedt væk. Så er det blevet tid til broccolien, og den skærer vi ud i nogle små buketter. Det gør du bare ved at hele tiden skære op under selve toppen af buketten. Så får du nogle passende små stykker. Og så skal vi have samlet salaten. Vi starter med at komme sukker i. Og hvidvinsedike. De hakkede rødløg. Og creme fraiche. Lidt rosiner. Og solsikkekerner. Og så bare rør lidt rundt i det. Så vi lige får det hele lidt fordelt. Så blander vi bacon i, og så skal det bare røres rundt. Og så er den sådan set klar til at servere. Man kan lige lade den trække en halv time, så bliver den bedre.